60, dengang England vandt med 4-2 Jeff Hursts mål, der jo altså ikke skulle have talt det til 3-2, der ramte overliggeren og blev dømt inde, men i det hele taget så... Starter ude på bænken, men du har jo spillere, som er gode til at komme ind omkring Gomez. Thomas Müller ligger ude på højre, i hvert fald til at starte med her, Reus ude på venstre. Og nu bliver vi altså snydt for holdopstilling. De sidste 10-12 år, der har tyskerne har været rigtig gode til at udvikle unge spillere. Her skal vi lige følge den her. Khedira med afslutning med venstre ben. Får den lige igen. Han bliver blokeret, så er der hentet sådan med hjørnesparket ud af skruet. Hummels får ikke ramt på det. Det er lidt svært at se her frem. Kane, han er... Mesut Özil til Emre Can. Can med indlægget. Det er ganske udmærket der. Gomez stiger til værs. Ja, den er også rigtig farlig, den der. Hummels var den, der lurede derinde. Og han fortsætter, Mats Hummels. Botland kommer ud og slår til den der. Özil tilbage i feltet. Der er virkelig pres på England, nu Reus med afslutningen, men ved siden af. Du er også ikke altså ligesom lidt rystet dernede for at cleare den her bold. Jeg tror, det dejer der op til den, men det kommer ikke nok og hurtigt væk. Stå og kigge sig der, og igen efterfølgende også lovende med både Klein og Rose. Men det er en god bold, den der. Den skal han vel sagtens tage med sig, Per. Ja, det henter sådan med stort overblik. Skudmulighed af Dele Alli, ja. Vi ved i hvert fald, at han også er fantastisk VM. Toni Kroos scorede blandt andet 2 mål i. Ja, godt spil. Khedira spiller den der fint til Gomez med afslutning 1-0 til tyskerne. Offside. Flad er i vejret. Så ind gennem midten. Bolden, der bliver lagt her. Ja, der er ikke offside. Der er ikke offside, du. Det er der altså ikke. Nej, det er ophævet. Klein. Det er Klein, der står derovre. Ophæver den der. Og dermed så bliver han berøvet sit 26. landskampsmål, Mario Gomez. Og jeg kan godt forstå, at han er utilfreds. For det skulle ikke have været vinket der. Vi har været inde på Jeff Hursts mål ved VM i 66. Frank Lampards ved VM i 10. Der spiller i hvert fald. Lad os nu se. Her er det Kane, der spiller den der på tværs til Welbeck. God tackling. Og så igen en mulighed i anden omgang. Der kan komme en tackling for siden. Prøv at se her engang. Står og venter på den, i stedet for at løbe til bolden med det samme. Og sparke på den hurtigere. Botland. Özil sætter fart til en afveksling. Kroos får hjælp udenom af Jonas Hector. Kroos sparker med venstrebenet. Den suser lige netmaskerne. Der viste han prøver på sit fantastiske repertoire. Højre eller til venstre for sig. Her ser vi lige Botland, der får en skade. Hinker lidt efterfølgende. Özil, der spiller den fremad. Det her, det er godt. Kigger til højre, kigger til venstre og lægger den over til sit venstre ben. Det korte hug. Og så sidder den ved den forreste stolpe der. Fantastisk godt sparket ind. Han laver lige kig væk, Finn. Ja, han kigger lige et par gange, og så knækker den selvfølgelig også. Og så den her, hvor han sparker væk. Og der går det i hvert fald rigtig ondt. 2 meter 1 er han. Ja, der skal fungere. Nu er det Reus, der slår den der afsted. Ja. Den bliver altså for... Der ligner en amatørspiller. Her er det Dele Alli. Nyt langskud, og igen noget giftig stads. Så er det igen tørt spark. Jamen, som vi også har set det, når han afslutter for Tottenham, ikke? Det er han altså fravedet lidt. Igen Emre Can i store problemer. Så skal den være der. Kæmpe mulighed der til Jordan Henderson. Det er jo bestemt. Det må man jo aldrig lave. Altså undervurdere modstanderen. Det er rigtig ringe. Godt spillet af Welbeck, og så skal... Han skal score det. Ja, det Khedira med en bold ind foran, og så ligger den i netmasker. Det Mario Gomez, som altså også på scoringstavlen i første. Men man kan sige, at de bare bliver stående som salgstøtter her. Ingen noget pres på Khedira. Det er super godt chippet ind, men altså alt for nemt at gå op og hætte den ind. Og Gomez må man også rose ham for lige netop det her med, at han lægger sig bag ved Cahill,
Han lægger sig lidt længere ud mod Klein, ud mod den lille højre bak, og kommer så løbende ind derfra. Tilløb og plads. Altså, skal man være lidt grov, så er det jo sådan lidt... Ja, det er Jonas Hector, da vi var den der tilbage. Det hænger ikke sammen, slet ikke. Hos januar valgte så, eller kom så først til her i sommer. Så skal vi lige se hjørnesparket. Ja, det er en meget god vending ellers. Så Kane, og så viser han også sin styrke. Reducering til 2-1 Harry Kane. Det starter jo med Dele Alli, som i den grad får det her hjørnespark i konkurrence med 2 modstandere. Men 20. spil, ikke? Ja, Emre Can. Ja, der heller ikke kommer ud og får taklet. Prøv at se her. Ja, Emre Can igen, ikke? Og Özil også, der måske er lidt halvhjertet. Prøv at se den her Özil, der skal lige ud af have fat i den der takle på den. Med Vardy, så kunne det godt være en perfekt kombination, ikke? Kane, som vi ser det her, går ned i spillet. Vardy, der løber dybt. Ja, det er meget godt spil af englænderne. Afslutning, Manuel Neuer med en vigtig... Mod måske verdens bedste målmand. Det her angreb, super angreb af Dele Alli, der kommer frem til en venstre fodsafslutning. Så de sidste 20 minutter vil definere lidt om englænderne, hvor de er på vej. Optimismen selvfølgelig, pressen i morgen, og slutrunden starter. Spørgsmålet er, hvor englænderne er på vej hen. Det her bliver sjovt. Vardy ind. Noget hektisk eller panisk over spillet. Fantastisk. Ja, det er Klein. Indlæg for Klein! Det fantastisk. Er verdensklasse, og selvfølgelig er det der Jamie Vardy, der får udlignet for England. Det er et... Han er kommet på ydersiden. Prøv at se her engang. Med fuld fart på kommer han herover. Ja, det er Barkley, der også er med i scoringen. Ja, godt spillet ud også, og så kommer den der. Det er et fantastisk mål. Og det er klart, der skal god timing til, men der skal virkelig også noget frækhed til at tro på, at man kan sparke den der ind. Ah, det er fuldstændig vanvittigt mål, han laver. Det er hans første landskampsmål. Kroos kommer rundt om ham. Godt overblik. Ja, det henter sådan en afslutning. Ja. Han har godt at kigge på i spejlet, fordi udskiftningen af Mats Hummels, den også var afgørende. Her måske en stor mulighed, den skal være der. Nej. Dele Alli, vi har... Det er der ingen tvivl om. Lad os se, hvad der sker. Endnu en fejl her. Ej, hvordan kan det lade sig gøre? Det er Vardy, der sætter den op. Ja, det er Vardy, der sætter den op. Det er Khedira, der laver. Ja, det henter sådan en over, så scorer de Vincenten igen. Det er Erik Dyer, der kommer flyvende. 3-2 til England, og sikkert er et comeback. Men hætter den helt rent. Det er helt clean, det her. Prøv at se her. Der kommer han løvende og hopper hen over Shirley. Jeg tror, det er Shirley, der skal følge med ham. Kan slet ikke komme i nærheden af den. Der er vilje, der er kraft bag ved det her. Supermål af Dyer. Han kommer ind med et godt tilløb. Erik Dyer understreger også den flotte sæson, som han har i Tottenham. Scorer sit første landskampsmål for England.